Det er rigtig dejligt, at der er så mange, at der er mødt frem i dag. Vi synes, det er en rigtig stor dag. Ikke alene, fordi vi har fået et samlingssted, men også fordi, at projektet under majs har involveret så mange forskellige. Det viser, at hvis man står sammen, så kan tingene lykkes. Og desuden har det været med til at styrke sammenholdet i byen. I har igennem mange weekendarbejdsdage i alt slags vejr. Her så har I skabt noget, der er unikt for Bråskov. Et sted, hvor I kan tilbringe mange timer med events, med fejringer. Og stationsgrunden bliver forhåbentlig stedet, hvor bråskovske traditioner og mærkedage opbygges, og derigennem styrkes og udbygges fællesskabet i jeres by. Det, I har skabt med det her sted, gør, at vi og I, vi alle sammen i Hedestederne, kan fortælle, at der er og vil blive ved med at være liv i alle vores byer. Også områder uden for de lidt større byer, Hedestedet, Juelsminde og Tørring, der er der initiativ, der er vækst. Med stationsgrunden har I brandet Bråskov. Branding er netop et fokus, som vi har. Vi skal som område sikre og arbejde for, at flere mennesker flytter til vores byer end fra vores byer. Med et samlingssted som stationsgrunden er der en god grund, et godt incitament til at bosætte sig her i Bråskov. Med stationsgrunden som et naturligt samlingssted i byen for aktiviteter og samvær, og med de fremtidige projekter på grunden, så sikres det også, at alle jer, der bor her, stadig har lyst til og grund til at bo her. Netop gennem praktisk arbejde og samarbejde, så etableres eller udbygges fællesskabet med naboen. Fællesskabet med dem lidt længere nede ad vejen. Fællesskabet i byen. Netop fællesskabet er et af de specielle og unikke træk på vores byer. Måden, man omgår hinanden på, er ikke anonym. Ikke fremmedgjort. Vi kender hinanden. Jeg tror på, at arbejdet med stationsgrunden har øget jeres Bråskov-identitet. I har opbygget en fælles forståelse af styrker ved jeres sted, jeres by, og I har bygget noget stort sammen. I har som borgere i Bråskov været med til, og i samarbejde med kommunen, LAG, Bygge- og Anlægsfonden, skabt velfærd for jer selv og hinanden. Så på bundlinjen, så har I skabt og været med til at skabe en fortælling om Bråskov som et område i vækst.